Når man sidder i bussen, bestemmer man ikke selv ruten. Hvor mange mennesker, der skal med, hvor bussen stopper henne, og hvor hurtigt eller langsomt det skal gå. Man ved bare, man skal med på turen, og man ingen kontrol har. Men sådan føles livet nogle gange. Det er faktisk måske noget, som andre også struggler med. Nervøsitet skruet op på 1000. Det er meget, hvis jeg er noget uvandt. Hvis jeg ikke rigtig kan finde et sted for mig selv. Altså jeg kan ikke finde min plads i noget. Jeg begynder at se for meget indad, og ikke særlig meget udad. Jeg bliver meget rude, tror jeg. Prøver at holde mig væk fra folk, når der. Og jeg overtænker rigtig meget. Jeg fortæller mig selv, at jeg overreagerer. Det gør det også bare meget værre. Jamen, min far, han er alkoholiker. Og det var noget, der sådan kom ret tydeligt frem omkring 2015. Og det blev kun værre. Jeg følte, at jeg skulle tage mig af alting. Jeg er den ældste i søskendegruppen også. Pludselig var det min mor, der skulle sørge for alting. Vi skulle tilpasse os, at min far han ikke kunne de samme ting, som han kunne dengang. Man var hele tiden bange for at gøre noget forkert, for at trigge, at han begyndte at få nogle verbale udbrud. Han smækker med dørene. Man vil ikke være på tværs, når min far han er sur. Han har ikke været fysisk mod os, men det er mere. Det var ubehageligt. Der var et tidspunkt, hvor jeg ikke havde lyst til at komme hjem fra en rejse, bare fordi vi havde sluttet det af på en lidt træls måde. Og så kommer jeg hjem, og så lader han som om, at det slet ikke er sket, eller også så kan han ikke huske det, det ved jeg ikke. Det er også noget af det, jeg er bange for. Jeg er altid bange for, at folk de glemmer, når jeg husker. Angst er en naturlig følelse af fare og utryghed, men for nogen kan denne følelse blive overtagende, og selv de mindste ting kan virke faretruende. En aften på vej til bussen kunne jeg pludselig ikke mærke mine ben. Jeg følte, jeg skulle kaste op, og det sortnede for mine øjne. Mit hjerte hamrede. Tanken om, at jeg skulle mødes med nye mennesker, fik uroen til at sprede sig. I bussen snurrede det hele. Det næste, jeg husker, er, at jeg sidder på en bar, mens hele verden kører rundt om mig. Jeg drikker en øl og en til, og bliver ved til verden står stille, og jeg ikke længere kan mærke mit hjerte. Nogle gange er det det eneste, der kan få tankerne til at stoppe. Andre gange hjælper det mig at tænke tilbage på det, min mor plejer at sige til mig. Hvis jeg siger, at du ikke må tænke på en isbjørn, hvad gør du så? Tænker på en isbjørn. Man kan ikke styre sine tanker, og man kan heller ikke styre angsten, men lære at acceptere den. Jeg vil sige, at jeg har oplevet en mild angst. Jeg prøvede et langt stykke tid faktisk, hvor jeg ikke følte, at jeg kunne trække vejret ordentligt. Det var helt sikkert også sådan det laveste punkt i mit liv, sådan emotionelt. Sådan, det gjorde faktisk ondt. Hvis jeg grinede noget, jeg synes var sjovt, så gjorde det stadig ondt at grine på grund af sådan ens åndedræt. Jeg var både sådan i godt humør og dårligt humør på samme tid. Det var så ubehageligt at være til. Det er ligesom sådan en anden form for nervøsitet. Og du kan ikke rigtig gøre noget ved det. Angst er ikke rationelt på nogen måde. Du føler dig bare bange. Det er virkelig svært at vide, hvorfor
der er så mange, der har angst. I hvert fald når man tænker på diagnosen angst, så er det blevet meget mere normalt at diagnostisere. Det var ikke noget, man gjorde nær så meget i gamle dage. Men jeg tror også, det har noget at gøre med, at vi har udviklet os til noget, der hedder et konkurrencesamfund. Hvor man sådan set får at vide, du kan blive alt, hvad du vil, så længe du kæmper hårdt nok for det. Så jeg tror, der er meget mere pres på unge. Det med, at der er en forventning til en, og det der med, at der er et pres, tror jeg er noget, der kan sætte angst i gang. I hvert fald af mine erfaringer. Vi ville alle ønske, at der fandtes en kur mod angst. Men sandheden er, at mange er nødt til at finde en måde at lære at leve med det på. Nogle gange, når jeg føler, at jeg har fået for meget, eller at min sociale batteri er vel løbet tør af stress, angst, eller at jeg har følt mig nede i en periode, så elsker jeg at lytte til den naturlige stilhed. Altså lyden af hver en bølge, der skyller ind på land, og så stille forsvinder ud igen. Jeg kan virkelig godt lide at ligge bare ved vandet og kigge på alle stjernerne i nattehimlen. Bare rigtig føle den her lettelse fra min skulder. Disse modige mennesker delte deres tanker og følelser for at prøve at bryde tabuet om angst. Træk vejret. Du er ikke forkert. Er bare at være den, du er. Det er bedre at nogle gange at bare leve i en lidt anden verden en gang imellem. Tage en pause fra den virkelige verden.